Og med det vil jeg selvfølgelig også sige tak, fordi vi er hjertelig velkommen på Hillerød Skøjteklubs vegne. De løber, vi skal se nu og frem efter, det er de løber, der i Hillerød Skøjteklub repræsenterer klubben ved konkurrencer. Løberne i klubben starter i en alder på 4 år og går faktisk hele vejen op til voksenholdet. Den første løber, vi skal blive rigtig hjertelig velkommen til, er en af klubbens yngste løber. Det er Clara, som står på vores 4-hold, som til daglig træner mandag og onsdag, og også har nogle timer. Velkommen til.